sammen. Vi har været i Spænderiet, der er shoppingcenter sådan i Valby. Og vi har et haul. Vi skal sådan skilles lige om lidt, eller sådan, vi skal bare hjem, ikke? Vi kan også stille rum her. Om der er sådan klar. Ja, okay. Men Ja, okay, Velly, vi speeder lige lidt op, mens vi går her, fordi vi skal lige op et andet sted. Ja, vi skal... Okay, sådan der, vi lige kommer op til vores cykler. Og så nu kan vi lige lave en hår. Først, så jeg har bare lagt det i en cykel. Ja, jeg har købt 2 af dem. Dem her har jeg også købt 2 af, det er det, der ligger hernede. Ja. Jeg magter ikke at tage dem ud, fordi det er præcis. Så. Det tog sådan rigtig lang tid at få dem i, fordi vi var også sammen med vores anden veninde nemlig. Men ja. Ja, vi skal bare lige sørge for, at den her ikke bliver for lang. Ja, og så har vi så købt... Jeg har også købt hun har faktisk også købt. Vi har købt sådan næsten det samme. Hun har bare købt 2 ting mere end mig. Så jeg har købt sådan den her i den der shade, der hedder light / medium, og så hedder det andet. Jeg tror, det er på fransk eller sådan noget. Det er sådan clary / moire. Det ved jeg faktisk ikke, hvad man udtaler. Men Og yes. så har jeg købt en øjenlågsbukker fra Normal. Fra mig. Et eller andet eyelash curler. Og så også fra Normal, der købte jeg... Den dufter ordentligt meget, som den der sådan, virkelig godt. sådan, den dufter meget, den der sådan pink Ralph Lauren, hvis I ved, hvad jeg mener. Jeg overvejer også at købe den der, men jeg har den pink Ralph Lauren. Den kan virkelig anbefales, den Ja. koster sådan 28. Hvis I ikke har penge til den der Ralph Lauren, så køb den der. Jeg har den der Ralph Lauren derhjemme, så jeg havde ikke lige at bruge penge på den der, men altså ja. Men ja, det var egentlig bare det. Vi ses.